Min yndlingsvagt i Q8, det var en nattevagt. Jeg husker det meget tydeligt. Jeg hygger, jeg chiller, jeg slapper af, og så kommer der en person ind i tanken, og han er maskeret. Men det er det før corona, så man måtte ikke være maskeret i Q8. Så siger jeg, bror mand, du må desværre ikke være maskeret i Q8. Så tager han en kniv frem og siger, bror mand, hvad fuck laver du? Du må ikke have kniv i Q8. Så siger han lidt røveri, siger, det skulle du bare have sagt. Velkommen i Q8, mand. I et kort sekund, der overvejer jeg at ringe på overfaldsalarmen, men jeg er skæv, jeg kan så tage med politiet lige nu. Han siger, han gerne vil have pengene, jeg giver ham pengene. Jeg er lidt sur på min chef den dag, så sådan, vil du også have pengene i den anden kasse, eller? Det vil han gerne, og... Så ringer jeg til min chef, jeg siger, der har været et røveri på tanken. Min chef siger, det er forfærdeligt, han kommer ned med det samme. Men i mellemtiden kan jeg bare tage alle de madvarer og drikkevarer, jeg har brug for, på tankens regning. Det er da meget sødt af ham at tilbyde. Det er tanken, der tæller at møde her. Når han kommer ned, så siger han, at når sådan nogle her ting sker, så kan han enten tilbyde mig nogle terapitimer, eller 2 biografbilletter. Så mig og min ven har de 2 i biografen, og så tog jeg selv til psykolog.